Den lille stadebille. Den lille stadebille er ikke fundet i Danmark endnu, men det kan overhovedet ikke udelukkes, at den ikke kommer hertil. Og synes vi, det har været besværligt at leve med varroamiden, så er det ingenting sammenlignet med, hvad skade den lille stadebille kan gøre. Varroamiden kan ødelægge en bifamilie på 3-4 år, men den lille stadebille kan få en bifamilie til at bryde sammen på 2 uger. Den lille stadebille kommer fra Sydafrika, hvor de afrikanske bier lever i symbiose med den. Bierne angriber billen, fjerner dens æg og larver, og de voksne biller spærres inde i såkaldte fængsler, fremstillet af propolis. Den lille stadebille hører til glimmerbøssefamilien. Den lille stadebille blev fundet i Portugal i 2004, men man var hurtig og fik sandsynligvis slået billen ned, inden den nåede at få rigtig fodfæste i Europa. På billedet til venstre ses billen. Den er 6 mm lang og 3 mm bred. På antennerne har den kølleformede ender. På billedet til højre ses det, der næsten er værre end billen selv, nemlig dens larver, som ligger på jorden foran stadet. Mere om det. Den lille stadebille er, når den er ung, og bliver sort, når den bliver voksen. Den har lidt størrelse som svovlet på en tændstik. Billen ligger klumper af æg i revner og sprækker i stadet. I løbet af en dag udvikler ægget sig til larver. På billedet i midten ses en larve. Den er 12 mm lang, har tre par ben. Og på billedet nederst til højre kan man se, hvordan billen ligger sine larver meget gerne i pollentavlerne, for larverne elsker pollentavler. Den lille stadebille har sandsynligvis spredt sig via vandrebiavl, via pakkebier, biavlsmateriale samt frugt og grøntsager, f.eks. avocado, cantaloupe-melon og grapefrugt, som virker som et alternativ fødemiddel for de voksne biller. Desuden er der i Florida observeret billeæg på ryggen af bier, hvilket måske kan betyde, at også import af dronninger kan være en spredningsmåde. I forbindelse med import af planter kan eventuelt medfølgende jord måske udgøre en spredningsvej. På kortet oppe i hjørnet til højre kan man se, at det er den østlige del af Nordamerika, det er i Afrika og det er i Australien, at den lille stadebille huserer. Den voksne bi tiltrækkes af duften af pollen og honning og flyver ind i stadet ved skumringstid. Billerne sætter sig ofte oppe i hjørnerne og langs kanten af øverste magasin. Billerne skyr lyset, og bierne forsøger at holde dem i skak ved at jage dem op i et hjørne eller ind i en sprække, for herved at forhindre dem i at lægge æg. Men det kan ske, at når biavleren kommer og gennemgår sit stade, så bliver bierne så forstyrret, at de ikke kan holde styr på de små stadebiller. Og det resulterer ofte i, at nu har billerne ro til at få lagt æg og få dem lagt der, hvor bierne ikke kan komme til at fjerne dem. Derfor har mange biavlere erfaret, at de finder den lille stadebille i deres bifamilie, men det ser ikke ud til, at den har gjort nogen skade. Når biavleren så ser til bierne 2 uger senere, så kan familien være på nippet til et sammenbrud. På billedet til venstre ses æggene ligge i mellemrummene mellem tavlerne helt op til magasinets væg. Og billedet til højre viser 2 klumper af æg, hvor der måske er over 100 æg i hver klump. Og vil ofte være placeret i revner og sprækker, hvor bierne ikke kan nå dem. Æggene klækkes i løbet af 1-6 dage, alt efter hvor varmt og fugtigt det er. Hvis stadebillen får lov til det, vælger den at lægge æggene i pollentavler, så larverne kan kravle direkte ud og begynde at æde. Så snart æggene klækker, kravler larverne ud og begynder at æde af pollen, honning og voks samt yngel. At ynglen bliver beskadiget vil være katastrofalt for udviklingen i bifamilien. Larven efterlader ekskrementer overalt, hvor de har været. Og dette fortynder honningen og får den til at gære og løbe af tavlerne, så alt bliver klistret til og slimet. Efter 10 dage
hvor larverne har hervet på tavlerne, er de så store, at de skal til at forpuppe sig. Og derfor søger de ned på bunden af stadet og kravler ud af flyvesprækken og lader sig dumpe ned på jorden. Larverne graver sig ned i jorden til en dybde på 1-20 cm. Larverne foretrækker løs sandjord, og der skal være mindst 10 grader i jorden, for at de kan udvikle sig. Man har fundet, at 83% af pupperne ligger nedgravet mindre end 30 cm fra flyvesprækken. Efter 2-8 uger som puppe kryber en voksen bille ud. Billedet til venstre viser larver, der er på vej ud over bundpladen i stadet. Og billedet til venstre viser en forpuppet larve. Der klækkes dobbelt så mange hunbiller som hanbiller. Og hunbillen bliver kønsmoden i løbet af en uge, hanbillen lidt hurtigere. De netop klækkede biller er rødbrune, og jo ældre billen bliver, desto sortere bliver den i farven. Den voksne bille har vinger, og tiltrækkes af duften af pollen og honning, og vil søge en bifamilie at invadere. Og så er cirklen knyttet, en ny generation kan begynde. I USA når den lille stadebille at gennemleve 5 generationer per år. Hvis vi i Danmark bliver invaderet af den lille stadebille, vil den sandsynligvis ikke have helt så gunstige levevilkår, og vil kun kunne gennemleve 2, måske 3 generationer per år. Men det lyder også uhyggeligt nok. Kan vi risikere at få den lille stadebille til Danmark? Ja, det kan vi godt. De voksne biller er meget sejlivede og kan overleve uden føde i mere end 6 måneder og uden vand i mindst 5 dage. Den lille stadebille kan klart overvintre i de kolde vintre i Minnesota, som er meget koldere end vintrene i Danmark. Billerne bliver inaktive ude i naturen, når temperaturen falder til under 20 grader, men billerne overvintrer fint i biklyngen sammen med bierne. Larverne foretrækker lette jorder, når de skal grave sig ned for at forpuppe sig, men sådanne sandede jorder findes flere steder i Danmark. Det forventes, at den lille stadebille kan lave flere generationer per år under de danske klimatiske forhold. Hvordan skal vi forebygge, så vi ikke får den lille stadebille til Danmark? Hvordan kan man forebygge, at den lille stadebille får overtaget? For det første skal man holde øje med larver og voksne biller, når man laver tilsyn på sin bifamilie. Og får du mistanke om, at du har set den lille stadebille, så tilkald straks din biinspektør. Undgå, at mængden af bier bliver for lille til at dække og dermed beskytte tavlerne. Hvis der er mange bier på tavlerne, kan de nemlig holde den lille stadebille i skak og forhindre den i at lægge æg. Honningtavler tages fra så hurtigt som muligt og slynges umiddelbart efter fratagningen. Ryd op og rengør hyppigt i bigården og på honninglageret. Flyt eventuelle bifamilier for at bryde billens livscyklus. På den anden side skal man jo også passe på, at man ikke ved flytning kommer til at sprede den lille stadebille til et nyt område. Udnyt biernes naturlige hygiejniske adfærd og forsvar mod billen ved at have dronninger, der har en god hygiejnisk adfærd. Undgå at slå svage familier sammen med andre. Undgå at dele bifamilier, så de bliver så små og svage, eller at flytte tavler mellem bifamilier i forskellige bigårde. Sørg for at tætne sprækker i bistederne for at forhindre, at billen kan lægge sine æg uden for biernes rækkevidde. Og hermed slutter fjernundervisningen for Odder og Omegns Biholderforening 26. oktober 2009.